Vent. Tag noget cigar. Kør bare. På lidt, vi skal lige have noget, der er lidt bedre her, måske. Den er for lang. Ja, den er for stor. Nu skulle der have sådan noget lidt mere mindre og grov. Snit den her med den. Yes. Lige pike i. Det er en sandwich. Den vil bare komme hjem med mig. Der er double penetration. Jeg filmer dagen. Der har sgu et billede her på sig. Husk, du må ikke lade. Prøv lige med det sidde. Kæft, den er knippet. Tag ikke support. Nej, lidt tid. Vi skal have et billede. Nu kommer den ind. John, du er ligesom en, der har prøvet sådan noget før. Men der er ikke den. Ja, da.